ussumi imnikkorsuinnarpingaaqaa ussumimiimmi oqaatigut visortatigoortumik oqaasiulorput oqaatigut kinaasutsitsinnik avissaart naqisimanninniutitut atorneqassangillat igarluniarsinnaangilagut намминерсорнут атуутилерпарпут нунатта нунарсоормиоқатаанта таама кисингиниарнеқанерутторфиани аватитсинниит малиннааффигинеқарнеруйуссуугут аперисоқарсиннаарурлу соқутигинеқарнеруйуссуарпут сумут атуссанериппут нунарсуорми оқатааник ториарфисани нутаани уяртуинерпут атуссаарпут нунарпут Qassaatinukua aliagiisuusartoruissuit ajungitsuni isumaqarluta qassaatit aamasuppigalugit. Ja, der står lørdag så Grønlandske Fats nu. Særligt hade jag Kubic vi hade man mest att han var rörd. Han måste ju ha allt officiella vi drottningen 20 år men det hade inne hade rörden som var väldigt gott. Han var ju detta att för Charleslon Gröningen först och främst till Gröningen fulla att här har Charles vunnit en seger. Och det snurrar sig om att Grönska Fats ständer samman om att bröda för Grönska samhället. Så jag hade att det var helt för bättre väg nu. Tack så som det kommer en självklart i Göknen bant i Kobe Grötte. Så det är ju bara fyrbesvär bant ett plan. Kört man kan säga att timingen just drottningen kom in i Grönska Kobe var kanske inte den rätta men det var säkert visst. Han upptog sidasu raman om mycket ni sinora nekussa sätig shortigu ramanat bigadugu namina sonnot igasafigaaput han upptog siuniseme apput igasafigisarput ramasuuvarfi tamassi deslutorsuarfornassa sinnikkisaapis Tillykke. Sådär. Ja, det tror jeg nok. Det er en stor dag, og det kunne ikke være bedre end at være. Det er ikke sjovt. Fantastisk. Hvornår er jeg kan ikke sige lige måde. Jo, du er lige så stor i det. Du er den kåre med længste navns bagud det hele, er det rigtigt? Nej. Det var der landstyrformand talte. Kubis søster. Der var nogen for den telefonkamera der. Det gjorde rigtigt. Hvor er der godt dåse af? Det er jo så fantastisk. Godt med være lige der. Kom lige på overblik. Da vi var til repræsentation her og landstingsindsættelse, fineste år her. Det er fint. Good
Tak skal du have. Det går fint. Ja, det er en stor dag for dig også. Ja, det var det, tror jeg. Ja, det var det hyggeligt. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Jeg arbejder jo stadigvæk. Ja, Det kan være, at det er mit. Det kan hjælpe mig. Du er da ikke så gammel endnu. Er det ikke det? Er det det? Jeg bliver 70 næste år. Er det det? Ja. Det er altså et flot flag. Tak skal du have. Det er skaberne af det grønlandske flag og alt muligt andet i Grønland jo. Tove Christiansen, der har arbejdet i Færøerne. Ja, Nå, vi hjælper Færøerne. Ja, han har hjulpet Færøerne på vej. Ja, er det ikke 90'erne? Ja, det var det. Hej. Ja, men det her vil jeg jo opleve. Skal du ikke med formandsposten også? Det var flot. Den store formand. Hej. Ja, det har vi. Den store formand. Jeg er bare her inkognito. Jeg skal bare se, hvor jeg er med sig. Det gør ikke noget. Vi er jo, jeg kommer til landsmødet og sådan noget, vi gør det andet program. Jo, tak for dig også. Ja, det går det i grønne dag, det går fint. Jeg er rigtig at se Vestnårdsmål. Ja, det håber jeg, ja. Det bliver nok sådan. Ja, det er igen tak personligt. Ja, lige måde. Det er lidt forskelligt, om det er Færøerne, som amerikanere i Færøerne. Det blev underskrevet, var det en stor følelse. Misigis assorsu annertuun nuannerpu tilluusimaanqaarteqataallani ullormi matumani sinniisimusinnerlungit naminersorma eqpunneqarma uungut akisusaartitsigusillata ullorsiorneq assinuannerpu misigissutsit aamalu siulingut minnerunnitum eqqaavat Fedt. qanaqsuaq illimmeqanuusimeqarpin hvad mener du om dagen? Jeg synes, det er en stor oplevelse. Det kunne ikke være bedre med vejret. Man tror, at de havde kontakt til det højere magter. Og det var en stor oplevelse på havnen også, da publikum tale og så videre. Ja, det var næsten alle de 4 årstider, der kom i løbet af dagen. Det var bare smukt. Så det er en smuk dag. Ja. Men nu skal du videre til det næste arrangement. Så. Skal jeg skifte og kjole? Ja. Frokost. Okay.